I sidste uge fik Gustavs bedste veninde Caroline sit livs makeover af den stilbevidste latino-homo. Nu vil jeg gerne give lidt igen, ikke? Fordi hun har altid været der for mig. Så nu synes jeg bare, hun fortjener at få makeover og have det liv, som jeg også har. Skal der komme? Carolines nye look har endelig givet hende mod til at gå i Gustavs fodspor og ud på en date. Så har du. Alle fire vil have hende. Selvom Carolines nye look har givet hende masser af selvtillid, vil Gustav med på daten. For når man er for lækker til love, er det ikke ligegyldigt, hvem veninderne dater. Altså, Caroline, hun er min allerbedste veninde, ikke? Og for mig betyder det rigtig meget, at det er en kæreste, eller date, hun en dag finder, ikke? At jeg kan godkende personen, ikke? Fordi Caroline skal ikke være sammen med nogen, som jeg ikke har godkendt. Det er vigtigt, at jeg godkender personen. I København er Gustav og veninden Isabella på vej hen for at mødes med Caroline. Caroline skal på date, og Gustav skal med for at tjekke fyren ud. Hej, sweetie! Hej, så. Hvordan har I det? Hun er en stjerne. Altså, hun er så lækker. Og Gustav er heller ikke i tvivl om, hvilken type mand Caroline fortjener. Høje, flotte, muskuløse fyre, der har stil, der er charmerende, der har lige tænder, der bare ser rigtig godt ud. Det betyder rigtig meget for hende. En fyr har et godt image. Gustav vil være sikker på, at fyren lever op til hans krav til Carolines kommende kæreste. Derfor vil han overvåge daten sammen med Isabella. Held og lykke, skat. Tak skal du have, darling. Vi ses. Jeg har sådan nogle rigtig gode forventninger, og jeg har sådan en fornemmelse for mig, at det skal nok blive godt i dag. Hej. Hej. Morten. Caroline. Hej. Hej. Så Jeg skulle indenfor. Jeg så vender bare med at fryse til døde. Senere i For lækker til love. Gustav bliver yderst chokeret af Carolines date. Så hvis du har sådan ligesom nogle erotiske forestillinger, hvad vil det være? Jo, altså, jeg er meget glad for bacon. Bacon, men hvorfor bacon? I København har Caroline netop mødt sin date Morten på 22 fra Odense. Nu er det Gustavs tur til at se Morten an. Lad mig sige på den måde, mange racer har jeg set i mit liv. Men lige den race, den har jeg sgu ikke lige oplevet. Altså, fordi det var sådan en blanding af sætte en lige, fordi den havde sådan en bandana-agtig, ikke? Og så de der briller, der bare sådan, okay, altså, er du for Pluto eller sådan noget? Så hvad laver du? Så du maler til dagligt? Ja, jeg maler. Hvad gør du så ellers i fritiden? Spiller jeg rollespil også. Jeg kan gå til rollespil. Oh my god, du ved, ikke? Altså, det var bare sådan, det er det værste, man kan gå til, ikke? Det er jo så kikset, ikke? Altså... Det er det bedste, der ved. Er det rigtigt? Ja. Ej, det er helt vidunderligt. Er det rigtigt? Så hvad for en rolle har du så spillet? Har et par stykker rundt omkring, ikke? Altså, så sidder også... Altså, i går var jeg ude i skoven, og var helt sort i hovedet, fordi jeg skulle være sortelver. Ja. Så ude tage dem som slaver. Og være ond og grusom. Og du var slaven, eller du var den onde elv? Jeg var den onde. Er det Det er med automatisk til siden, når man er sort i hovedet. Så er man automatisk ond. Ja. Jeg var i chok. Jeg troede, jeg skulle begynde at græde. Jeg vidste ikke, hvis jeg skulle grine. Jeg var bare sådan... Det som i hjertet, det bankede bare. Jeg tænkte bare, stakkels lille Caroline. Skal min Caroline virkelig sidde sammen med ham her fyren? Lidt humor er altid godt. I København er Gustavs bedste veninde Caroline på date med Morten fra Odense. Morten har langt fra charmeret den kredsende latino-homo. Men Caroline er til gengæld godt underholdt. Hvad er det mest romantiske, du nogensinde har gjort for en kvinde? Det er et godt spørgsmål. Jo, jeg er helt oppe at runde kategorien, der hedder en plastikblomst. Plastikblomst? Så tænker jeg, den der mand, ikke? Han er helt weird, altså. Jeg har aldrig oplevet noget lignende, altså. Men samtidig så kunne jeg ikke lade være med at grine, fordi han var så mærkeligt, ikke? Det gengæld så i modsætning til de andre blomster, ikke? Så er den ikke død. Nej. Ja, jeg er jo helt romantisk, kan jeg godt høre jo. Nå ja, men man har jo sin specielle måde at gøre det på, jo. Ja, så. Ja, lidt humor er altid godt. Ja. Ej, det er fint. Det er pointet til at arbejde med det. Hvis du har sådan ligesom nogle erotiske forestillinger, hvad vil det være?
aner det ikke, men det er et meget underligt spørgsmål, som man stiller mig. Jeg ved det godt, men du ved, altså, hver menneske har deres fantasi og sådan noget. Ja. Og nu er jeg en fyr, og du spørger om erotiske forestillinger. Det er dømt til at gå galt et eller andet sted, ikke? Skal vi ikke bare springe videre til det næste? Jo, men altså, du ved, det er jo selvfølgelig, det skal vi også, du ved, det er bare for sjov. Jo, altså, jeg er meget glad for bacon. Det er nok min romantiske forestilling. Bacon og så kvinden i køkkenet. Helt perfekt. Bacon? Men hvorfor bacon? Fordi bacon er Gud. Det er simpelthen verdens bedste Gud, der findes. Sagde han det? Ja, problemet er med Caroline, at hun har sådan et godt hjerte, ikke? Og hun ikke stopper ham, der er daten der, ikke? Altså, hun siger sådan, det er okay, at man tænder på bacon, ikke? Og nej, det er ikke okay, at man tænder på bacon, fordi så er man mærkelig, du ved, så er man unormal, ikke? Man skal ikke bare fortsætte rutinen, så kommer flere af de der skumle samtaleemner der. Det var bare sjov med dig. Jeg kunne se, du rømmede. Det blev for meget for dig. Jeg havde lige håbet. Jeg synes bare, det er så hårdt at se min søde veninde, og hun ikke sådan kan sige fra, ikke? Senere i Forlægger til Love. Gustav giver Caroline sin uforbeholdne mening om Morten. Altså, skal du få ikke lov til at se ham igen? Nå, men altså... I princippet, du får ikke lov til at se ham igen. I København har Gustav langt fra godkendt Carolines date Morten. Caroline vil dog gerne høre mere om rollespillerens kærlighedskompetencer. Hvis du skal ligesom lægge an på en kvinde, hvis du skal lave sådan en score-replik, du ved, hvordan gør du så? Okay, så hvad er den værste score-replik, du nogensinde har fundet på? Det er ikke en, jeg selv har fundet på, men det er en, den anden har brugt, som hedder Sjov nok lykkes for ham, som jeg har meget sjov med. Seriøst? Ja, han startede med at gå op til barnet, hende og pigen her, og så prikker hende på skulderen og siger, hej, er det dig eller mig, der lugter af knu? Ja. Det er ja. Nej, hvor originalt! Ja, og det virkede. Oh my god, nej, hvordan reagerede hun? Altså, til siden så fik han hende jo med hjem, så det må have fungeret meget godt. Nej! Ja. Altså, jeg overvejer virkelig, men bare hvis jeg skal gå over og stoppe det, og så sige til Caroline, prøv her, nu bliver vi nødt til at gå. Ja, men virker helt sikkert. Altså, baby, er det dig, der mig, der lugter knu herovre? Og det er ikke virkelig, så taler jeg bare fransk bagefter. Oui, oui! Samtidig så lyder det, som om hun griner, og hun har det sjovt, ikke? Jeg tror, hun hygger sig. Hun lyder, som hun griner. Det tror jeg også. Jeg forstår ikke, hvorfor hun hygger sig så meget, ikke? Og jeg håber lidt, det er på grund af, at hun har drukket, og hun er blevet sådan lidt småberuset, og det er derfor, hun hygger sig. Og det kan være diskriminerende, fordi jeg er overhovedet ikke diskriminerende, ikke? Men ham der, ikke? Han er alt for grim til, at jeg overhovedet kan nærmest være her. Okay, hvis du skulle spørge en pige sådan tværs over, du ved, rummet, sådan Jeg vil starte med at sige hej. Hej, okay, hvordan vil din øjenkontakt være med hende? Altså, for det første, så vil jeg stoppe med at kigge hende ned i kavalergangen. Det plejer at virke. Ja, men man bliver overrasket over, hvor effektivt det er. Det der øjenkontakt. Det er sådan noget, det er et mystisk koncept, som virker. Caroline er virkelig et godt menneske, og jeg er virkelig overrasket over, hvor flot hun tager det, ikke? Fordi hvis det var mig, så har jeg gået på toilettet, og så har jeg ligesom stukket af, ikke? Altså sådan sagt til ham, ej, sweetie, jeg skal lige på toilettet, ikke? Og så er jeg stukket af, ikke? Tak for mad, det hele. Ja. Jeg skynder så smut, før vi får regningen med os. Det er nok en rigtig god idé. Ja. Da daten slutter, så er det som om, at jeg får trukket min kniv ud af mit hjerte igen, ikke? Fordi sådan har det følelse, ikke? Så det er meget, meget rart, at nu er den her date slut, ikke? Fordi, puha, prøv at tænke på, ikke? Hvis jeg havde Caroline med i byen, ikke? Og lige pludselig ham der Morten skulle være med, ikke? Altså, det vil ødelægge fuldstændig ligesom min image, ikke? Og det skal vi ligesom ikke. Nå, men tak for en hyggelig aften. Og kom rigtig godt hjem, ikke? Ja. Så må jeg have en god tur til Odense. Hygge hejser. I København er Carolines date med Morten forbi.
Nu venter dommen fra Gustav. Caroline, hvorfor dissede du ham ikke? Hvorfor kaster du ikke et glas rødvin i hovedet? Eller champagne, eller hvad du havde? Herregud, skat, man er jo uskyldig, altså. Det værste, der var sket i mit liv, det var, hvis Caroline fik sig sådan en kæreste som Morten, ikke? Det ville fuldstændig ødelægge mig. Det kan være noget uskyldig, men den er så weird. Jeg synes oprigtigt talt, han var sjov. Altså, han er jo ikke kedelig, fordi han er jo på sin egen måde. Han er så original jo. Det Altså, vil du gerne se ham igen? Nå, men altså... Altså, skal du få ikke lov til at se ham igen? Nå, men altså... Ej, men i princip sagde, du får ikke lov til at se ham igen. Ej, men skat, det har ikke noget med det at gøre, men han er jo egentlig... Jeg vurderer mere, altså, du ved... Altså, du må ikke tage ham med hjem til mig. Jeg er overrasket over, at Caroline snakker så godt med ham der Morten. Det er ikke, fordi han er så mærkelig, ikke? Og jeg synes bare, jeg er i chok, ikke? Men samtidig bliver jeg nødt til at tænke på, at Caroline er sådan et godt menneske, ikke? Jeg burde lære noget af hende nogle gange. Jamen, skat, herregud, vi skal jo giftes, altså. Nej, men det mener han er et godt menneske, men som mand er han bare ikke en potentiale til dig, jo. Caroline skal have en rigtig flot mand, og Caroline skal have rigtig, rigtig smukke børn, ikke? Nå, så vi smutte. Lad os gøre det. Jeg håber virkelig ikke, at Caroline vil på date med ham igen, ikke? Fordi jeg synes bare, han er alt for lidt til Caroline. Men hvis de endelig vil spille rollespil en dag sammen, ikke? Så skal jeg bare ikke se det eller høre det. Fordi det synes jeg bare er alt for pinligt, altså.